Asylyak fra Tyrkiet blev født i Bursa i 1958. I 1981 tog han eksamen som dyrlæge, og i 1990 fik han sin videnskabelige doktorgrad omhandlende væddeløbsheste i det sundhedsvidenskabelige fakultet af Ankara University. Han er akvarel, akryl og oliefarvekunstner, og i sin kunst arbejder han meget med heste. Tulin Demiray blev født i Istanbul i 1948. Hun studerede maleri på Kunstakademiet og blev uddannet her. I samme tidsrum har hun studeret ætsning med Sabri Berkel, og hun har fået certifikat for at studere litografi med professor Werner Otte i Salzburg International Summer Academy of Fine Arts i 1986. Hendes malerier er at finde i flere private samlinger, både herhjemme og i udlandet. Efter eksamen fra akademiet underviste hun med kunst på mange uddannelsesinstitutioner og arbejder nu med sine malerier på sit værksted i Göztepe i Istanbul. Sorin Dumitrescu Mihaisti er født i 61. Han maler med at udvikle den romanske kunst i det sidste århundrede. Hans maleri viser en fornemmelse for farver og en forstærket følsomhed, der adskiller ham fra andre kunstnere. For Sorin er farven en korrespondent for hans humør. Det er en ultrafølsom seismograf, der umiddelbart er svar på hans humør, til tider euforisk og til tider melankolsk. Anatoly Geistrup blev født 21. maj 1996. Han begyndte at tegne som 6-årig. I dag går han i 8. klasse på Vinnytsia Skolegymnasium. Og desuden har Anatoly også gået på musikskole. Han er stærkt engageret i at spille skak med første voksengrad. Men hans største lidenskab er kunsten, hvor han mestrer både maleri, grafik, tekstil og dukkekunst. Og han har taget mange priser i både nationale og internationale kunstkonkurrencer, i blandt andet Moskva, Kiev, Tokyo, Budapest, Paris osv.
Anna Tøjlik har på sin tur til Danmark taget sin mor med. Hendes røde kjole er blandt andet et af hans projekter.